Hej og velkommen til. Hos Sumesa arbejder jeg med personlig ledertræning, teamudvikling og sparring til ledere. Da jeg startede Sumesa for over 10 år siden nu, var det med en tanke om det at gå ud og arbejde med organisationens mennesker i virkeligheden var et af de steder, hvor vi kunne skabe allerflest resultater. Jeg har selv en baggrund som ingeniør fra 1997, så har jeg taget lederuddannelser, jeg er uddannet kognitiv coach og også nu terapeut, og har haft fornøjelsen igennem min karriere at arbejde med rigtig mange mennesker på alle mulige plan, både som kollega, som chef og også igennem som sagt de sidste 10 år som konsulent. Noget af det, der er centralt i mit arbejde, det er, at det skal være nærværende. Uanset om jeg arbejder med den enkelte leder, eller det er jer som et team, så er det væsentligt, at vi tager afsæt i lige præcis den eller de opgaver og den situation, I står i nu og her. Det er ganske enkelt et grundlag for, at vi kan skabe læring og udvikling, at vi rent faktisk tager fat i noget, som også betyder noget for jer lige nu. Jeg har udviklet en række ydelser, som sagt tilpasses til jeres behov, laver også gerne skræddersyet forløb. Men hvis du kigger lidt på hjemmesiden, vil du se, at der er personlig lederskab, der er teamudvikling, og så er der ledersparring. Og personlig lederskab, det er der, hvor vi går ind og arbejder en til en, intensivt med den enkelte leder, så det er både de professionelle og de personlige kompetencer, som kan få en løft i den aktuelle situation, at man står i. Det er for alle typer af ledere, projektledere, teamledere, afdelingsledere, chefer osv. Og så er det teams, og det er teams af 5-20 personer typisk, som har et ønske om at arbejde med teamets udvikling i forhold til præstationer, samarbejde og trivsel. Og det er rigtig vigtigt i den sammenhæng også få nævnt, at teamsene skal ind og netop at åbne op og bruge sig selv og hinanden i forhold til de resultater, der skal skabes, fordi det gør man så selv bedst, når man er sammen om det. Og så er der ledersparringen. Det er til chefen, til direktøren, hvor at jeg igennem årene giver sparring omkring faglige elementer, og også fordi jeg opbygger viden om jeres organisation, og kender jo selvfølgelig kvad min baggrund også godt til, hvad det vil sige at være ude i en produktions- og vidensvirksomhed. Så det og meget mere og andet kan jeg hjælpe jer med inden for organisationens udvikling, kompetenceudvikling. Så er der så meget, end jeg ikke kan. Men i hvert fald, hvis at den her introduktion er spændende, så kunne jeg da sagtens byde på en kop kaffe her i Aarhus, og du kan få lidt mere indsigt i, hvordan jeg kan løse jeres aktuelle opgave eller udfordring, så I kommer godt videre. Kontakt mig, og tak fordi du kiggede med.